Hej og velkommen til min video omkring mit praktikforløb hos Erhvervs- og Webdesign, som er en virksomhed, der designer og udvikler hjemmesider, samt laver markedsføring. Det kan være fra en lille håndværker til små og mellemstore virksomheder. De arbejder i et Drupal CMS-system, som minder meget om WordPress. Til gengæld fungerer det rigtig godt for deres target audience, da Drupal er rigtig god til både at lave simple hjemmesider, men også lidt større hjemmesider til større virksomheder, der har brug for flere komplicerede funktioner. Det vil jeg gerne snakke om lidt senere. Også vil jeg gerne snakke om mit introforløb ude hos dem. En af mine mål var at blive bedre til at forstå kundens forventninger og ønsker, og det fik jeg allerede mulighed for at gøre i første uge hos Erhvervs- og Webdesign. Erhvervs- og Webdesign har kunder over hele landet, og de har alle sammen fri support med i deres plan. Det betyder også, at vi modtager rigtig mange henvendelser fra kunder, som har ønsker til at rette sig på deres hjemmeside, eller måske der er opstået en fejl i systemet. Og det er noget, vi bliver nødt til at ordne selvfølgelig. Det har Erhvervs- og Webdesign heldigvis lavet et system til at klare for sig. Hver dag modtager vi opkald fra kunder med ønsker om enten rettelse på deres hjemmeside eller måske et opstået problem. Efter dette laver vedkommende, som snakker med kunden, en ticket med disse specifikke ønsker. Det er derfor meget vigtigt, at vi har god kommunikation ved indsats af disse tickets, men også at efterfølgende, hvis en kollega skulle have spørgsmål til en bestemt ticket. Disse tickets blev så fordelt mellem afdelinger og kollegaer, og jeg fik selvfølgelig også min del af den. I starten var det meget simpelt. Det kunne simpelthen være rettelser til kontaktoplysninger, eller der skulle tilføjes noget content eller fjernes noget content igennem HTML eller CSS. Typisk måden vi lavede disse rettelser på kundens hjemmeside var ved at inspekte hjemmesiden og lave rettelserne der først, før vi implementerede det online. Efter dette kontakter vi så kunden og informerer om rettelserne og om hvis de har andre ønsker til deres hjemmeside. Her fandt jeg hurtigt ud af, at kunden og jeg taler to vidt forskellige sprog, og det er derfor vigtigt at formulere rettelserne eller eventuelle spørgsmål på en måde, som de kan forstå. Og det bringer mig videre til min næste punkt, for efter at have arbejdet med tickets i 2-3 uger, skulle jeg nu også hjælpe med at tage imod opkald fra kunder. Det kunne være alt fra småjusteringer, de ringede ind til store komplikationer, de havde med deres hjemmeside, eller de skulle have lavet en masse opdateringer på deres hjemmeside, hvor der skulle selvfølgelig skrives en ticket til det. Og der var det jo meget vigtigt igen, at man er meget præcis, hvordan man skriver det, så hvis en anden kollega tager imod den her ticket, at han ved præcis, hvad han skal gøre. Efter at arbejde med tickets og tage imod opkald, fik jeg nu mulighed for at lave et redesign af en hjemmeside. Der sker det, at når en kunde bestiller en hjemmeside hos os, så laver vi et udkast til dem, men det er selvfølgelig ikke altid den er lige spot on i forhold til, hvad kunden havde forestillet sig. Så nogle gange rammer vi ved siden af. Det var så til min opgave at gå ind og lave et redesign af den her hjemmeside, som kunden var tilfreds med. Jeg fandt hurtigt ud af, da jeg gjorde det her, at jeg foretrækker et arbejde, hvor jeg kan fordybe mig, hvor jeg kan sidde med en længere opgave, i stedet for de her små tickets hele tiden, hvor man laver små ting hver gang. Det var også derfor, jeg var glad for, at efter der kunne jeg komme ned i udviklerafdelingen og få lov til at lave redesigns hele tiden. Her fik jeg mulighed for at fordybe mig med mit design af hjemmesider, hvilket var utroligt spændende og lærerigt. Det var især i forhold til at holde sit design inden for kundens ønsker og rammer. Derfor blev jeg anbefalet altid at tegne mit design først som et fundament, hvilket også var en vigtig lektion, jeg kunne tage med videre. Jeg havde heldigvis mulighed for at få hjælp fra mine kollegaer. Her lærte jeg også nogle af Drupals mere avancerede funktioner, blandt andet noget kaldet views, som på mange måder fungerer det ligesom et if-else statement, hvor man har mulighed for at samle og vise data afhængig af hvilke kriterier man tildeler den. Det er et meget brugbart værktøj, som jeg efter at have arbejdet med hurtigt finder ud af, at man kan lave nogle virkelig komplicerede og spændende løsninger og funktioner. Efter hver hjemmeside at lave, så skulle der laves et site-check, før den kunne gå online. Det var en af mine dygtige kollegaer, som skulle lave dette site-check, og til min store overraskelse var der mange småfejl i starten, jeg havde overset. Her ville hun så give mig en liste af rettelser, jeg skulle lave, før hjemmesiden kunne gå online. Jeg lærte heldigvis hurtigt af mine fejl, og efter hver hjemmeside var der færre og færre småfejl. Jeg endte faktisk med at følge 3 hjemmesider online i min tid i udviklerafdelingen, hvilket jeg synes var super fedt. Og en vigtig lektion, jeg kan tage med videre i forhold til, når jeg skal lave mine egne site-checks. Jeg har lært utrolig meget i min praktikforløb hos Erhvervs- og Webdesign, især inden for kommunikation og det sociale. Og det gælder både med kollegaer, men det gælder også inden for kunder. I forhold til kollegaer er det især kommunikationen, fordi vi modtager så mange tickets hver dag, flere hundrede om ugen, så skal man være meget specifik, når man skriver dem ned, og så man efterfølgende kan snakke videre om dem, hvis man har brug for hjælp. I forhold til kunder vil jeg sige, der har lært, at vi taler 2 helt vidt forskellige sprog. Så det er meget vigtigt, at nogle gange lige tager et skridt tilbage og så formulerer det på en måde, så de kan forstå det. Det betyder så også, at nogle gange der får man en opgave eller en rettelse fra en kunde, som simpelthen ikke kan lade sig gøre. Og der bliver man bare nødt til at tage et valg nogle gange og så sige til dem, jamen, jeg har gjort det på den her måde, og så forklare dem hvorfor, og hvorfor det er gjort på den måde. Så har jeg selvfølgelig også lært utrolig meget om Drupal, men jeg var lidt spændt på at starte det, for da jeg kiggede på CMS Market Share i 2024, så ligger Drupal kun omkring på 1,5%, hvorimod WordPress ligger på omkring 63%.
Men jeg er med tiden faktisk blevet rigtig stor fan af Drupal. Jeg synes, det er et rigtig godt CMS-system. Både til de her sådan lidt mere simple hjemmesider, men også de her mellemstore hjemmesider til virksomheder, som har brug for nogle funktioner, der er lidt mere avancerede. Så er Drupal faktisk et rigtig godt system, fordi du kan virkelig skale op rigtig højt og lave nogle rigtig cool ting med det. En af mine mål var også at blive bedre til at kode generelt, og her var det især med CSS, jeg virkelig fik gennemarbejdet. Det kunne være alt fra mere avanceret CSS selectors, men også bare en generelt bedre forståelse for CSS, for det er et kæmpe værktøj, der er rigtig meget, man kan gøre i det. En anden ting, jeg blev bedre til, det var også Bootstrap, fordi det var det, de bruger derude i Drupal. Det er især dens classes, men også layout-wise. Og så vil jeg også sige, at jeg har også fået stor forståelse for, hvordan man bruger grid i stedet for flex. Vi har lært at bruge flex, men derude var der rigtig mange, der brugte grid, og det er på mange måder lidt mere avanceret, hvad man kan gøre i forhold til layout, synes jeg. Udover det var der også behov for at bruge JavaScript en gang imellem, så det har også fået gennemarbejdet. Og ellers så bruger de noget, der hedder Trick inde i Drupal, som er en extension til PHP. Så hvis der var noget, inden vi skulle lave om bag ved systemet, jamen, så kunne vi gå derind og ændre i det. Jeg har også fået rigtig meget erfaring i design, efter jeg fik mulighed for at komme ned i udviklerafdelingen, hvor jeg skulle lave de her redesigns af hjemmesider. Her havde jeg hele tiden mulighed for at tage fat i mine kollegaer og så spørge om råd, hvis der var noget, der skulle ændres, nogle rettelser, eller noget, jeg bare var i tvivl om. Oven i det har jeg også lært utroligt meget omkring at arbejde under tidspres, både oppe i support, men også oppe i udviklerafdelingen, hvor jeg skulle lave de her redesigns til hjemmesider. Eller nede i supportafdelingen, hvor vi måske havde omkring 100 tickets, og jeg havde 10 tickets, jeg skulle lave så hurtigt som muligt. Det betød også, at det var rigtig vigtigt ligesom at strukturere ens arbejde, så man gjorde det nemt for en. Så for eksempel, da jeg sad op i udviklerafdelingen og skulle lave en redesign af en hjemmeside, så tegner jeg til hjemmesiden på et stykke papir først, så jeg ligesom havde det visuelt foran mig hele tiden, og altså kunne referere til det. Ellers så gik jeg ind på nettet for at finde lidt inspiration omkring lidt layout til hjemmesider eller nogle idéer, jeg måske ikke havde tænkt over, og så prøve at implementere det. Alt i alt har min tid på Erhvervs Webdesign været både spændende og et lærerigt praktikforløb. Det gælder både teknisk, men det gælder også inden for de personlige og sociale erfaringer. Det giver mig et stort indblik i udviklingen af hjemmesider samt den tilhørende support efterfølgende, som fastholder et godt samarbejde med kunderne. Jeg vil også på mange måder mene, at det er den direkte kontakt med kunderne, samt det samarbejde med mine kollegaer, som har givet mig de største erfaringer. For selvom vi sidder i flere forskellige afdelinger derude, så er det i sidste ende også en holdindsats, vi laver, og det er det samme mål, vi arbejder ud efter.